Hej så, og velkommen til vores nye video her. Vi er taget til Espergærde for at lave en optakt til Kronborg UCI Cyclocross Event. Vi er sammen med Henrik her ude på ruten i dag. Han er bestyrelsesmedlem af klubben og er med til at arrangere det her fantastiske event. Velkommen Henrik. Tak. Vi står lige nu ude på en del af ruten, hvor der render får rundt og spændende dyr. Kan du fortælle lidt om, hvad er det her for et sted, vi står på lige nu? Ja, men det er jo meget anderledes i forhold til de sidste par år, vi har været ude at køre, hvor vi kørte i Marienlystparken i Helsingør. I år har vi valgt at flytte det herud for at prøve noget andet. Flynderup Gård, som ligger lige herinde bagved, det er et museumsgård, hvor man kan se, hvordan landbruget det var i gamle dage, primært i 30'erne, tror jeg, det er, at de prøver at ramme. Og så har man denne her fantastiske mark her, der hedder Præstebakken, som er fredet område, og der står, at det eneste, man må gøre ved, det er, at man må lade græsset klippe ved hjælp af får. Så her går får og græsser og holder græsset nede. Og her der har vi så fået lov til at køre cykelcross. Kan du fortælle os lidt om, hvad bliver man udsat for på den her rute? Altså, hvilket underlag bliver man budt op på, og hvordan er den med hensyn til bakker og så videre udfordringer? Ja. Vi laver to ruter. Vi laver en rute om lørdagen, som bliver en relativt hurtig rute med nogle lange stræk, både på græs og også på asfalt og lidt grus. Men meget af det kommer stadigvæk til at foregå herinde på græsset. Selve marken herinde, der har været kørt cykelcrossløb på den før, og er kendt for at være ret bumlet. Så det er sådan lidt specielt at køre på. Men som sagt, så om lørdagen så satser vi på at lave en hård rute, eller en lang rute, hurtig rute. Mm. Og så en rute om søndagen, som bliver sådan lidt for de mere tonser og også mere teknisk præget, så den kræver nogle kræfter og noget teknik. Nu har vi jo haft mega godt vejr på det sidste, men nu faktisk her i dag, for et stykke tid siden, har det væltet noget med regn, så det er jo godt tyde på, at der kom noget mudder i weekenden. Ja. Altså jeg ved, der er nogle steder herude, som bliver rigtig krossagtige, hvis det bliver vådt. Blandt andet over ved foden her, hvor den der bakke herover den begynder, der kan det godt blive vådt. Er der nogle regler med hensyn til, at nu er det jo det UCI-event, de holder her, at der skal være nogle udenlandske ryttere med eller noget på den? Ja, jeg tror, der er en regel omkring, at man siger, at der skal være omkring 5 nationer repræsenteret. Men jeg tror, det er ikke mit indtryk, man går så meget op i det. Man vil hellere, at de her løb bliver lavet. Man er meget i UCI cykelcross-regi meget bevidst omkring de her udviklingstiltag, der sker rundt om, både her med vores løb, men også de to løb, som der bliver kørt i Sverige i år, i Göteborg og i Stockholm. Så er der nogle krav til dels, at en vis del af ruten skal være på grus, og noget skal være på asfalt, og noget skal være på græs. Så er der nogle specielt krav til bredden af banen, hvor man siger minimum 3 meter. Hele vejen rundt. Altså selve sporet? Selve sporet, ja. Og det kan man så nogle enkelte steder selvfølgelig fravige, men hoveddelen af det skal være sådan, så man kommer væk fra mountainbike-prægede ruter. Hvordan er det økonomiske aspekt i at holde sådan et stort arrangement her? Der er krav til præmiesummen, som er på plus 25.000 i det samlede. Og med de startgebyrer, vi kan tage, og det deltagerantal, vi kan forvente til løbet, så er det lige nok til at kunne få det meste, få præmiebudgettet til at løbe rundt. Så med alle de andre ting, man også skal investere i, så vi har været ude og søge kommunen og fået nogle penge fra den. Heldigvis så har vi jo en cykelgal kommune, som godt vil hjælpe os med de her ting. Så, så på den måde får vi det til at løbe rundt. Snakkede du om, at der var noget specielt, I har lavet med hensyn til børneklasserne? Ja. I har lavet lidt om på ruten der sammen med landstræneren. Ja,
Det er et forsøg, vi laver i cykelcrossudvalget, fordi vi har lidt erfaring med, at det er svært at få de helt små børn i 13 og 11 års alder, for den sags skyld også, til at komme ud og køre cykelcross. Og vi tror, det har noget at gøre med, at far og mor ikke har den helt store lyst til at komme op og så køre ungerne i et kvarter, og så er det hjem igen. Så i stedet for, så får de lov til at køre længere. De får faktisk lov til at køre fra en halv time op til tre kvarter på en bane, som ikke er helt så hård som den, som eliten ellers kommer til at køre, men på dele af den samme bane selvfølgelig. Og så har vi så besluttet os sammen med landstræneren, at vi laver en teknisk del, som er kun for børn, med en masse sving, nogle hop, bunny hop og alle mulige cross-specifikke tekniske ting, som er godt at kunne, når man bliver en stor crossrytter. Ja. Så er det så meningen, at man kan, når man har prøvet de her ting af, så kan man tage hjem og træne dem, og så kan man køre dem til de næste løb også. Mm. Så man får lært det sådan lidt fra barnsben af. Ja, lige præcis. Ja. Fordi det er nemlig meningen, at den her bane, den skal vi også have impliceret i nogle af de andre løb, der bliver lavet i år. Ja. Vi håber, I kommer ud og kører selv. Der er god mulighed for at køre både lørdag eller søndag. Begge dage eller en af dagene, hvad der passer. Og så komme ud og hæppe på rytterne. Det lyder som om, det bliver et mega fedt event, hvor der kommer masser af gode rytter til start. Så vi ses.